Det her er min arbejdsplads. Jeg hedder Daniel. Jeg har valgt at tage handelsuddannelsen. Super. Jamen, så er der styr på den. Det er min opgave at få fragtet materialerne ud til byggepladserne. Jeg står for leveringen til Grønland og Færøerne. Det er mit ansvar, at dem, jeg leverer til, er glade for de produkter. Pause. Handelsuddannelsen gav mig overskud, fordi der var så meget arbejde og ikke så meget undervisning. Så er containeren pakket og sendt afsted. Det var et helt univers, der åbnede sig op, da jeg først kom ind i det. Handelsuddannelsen har givet mig mulighed for at tænke stort.